Trækker streger og sætter skel imellem andre folk og os selv. Imellem alle dem, vi kalder ægte, og dem, hvis ægthed vi så vil benægte. Han fjernede grænser og slettede skel, derfor slog de manden ihjel. I evangeliet får vi at vide, han stillede sig på de uægte side. Han slog en streg over hver en streg, som sættes mellem dig og mig, så ikke en af dem, hvor Herre skabte, skal kaldes udenfor og fortabte. Et kors, det danner naturligvis, og det blev så hans kærlighedspris. Og alle de, der faldt uden for stregen, dem slog han følge